Vi er lige ved siden af det smukke havnemiljø i Faaborg. Det er her Øhavsmuseet ligger. Peter, hvad er det egentlig for et sted? Øhavsmuseet er jo måske det nyeste museum på Sydfyn og øerne, fordi vi åbnede for 2 år siden i 2021. Og det er Danmarks eneste museum, der handler om ydre og indre landskaber. Altså det vil sige, at det handler om dig og naturen, hvordan vi som moderne mennesker bliver påvirket af naturen, og hvordan vores forfædre altid er blevet påvirket af naturen. Og derfor er det også et sansemuseum, hvor du skal ind og røre og føle. Det er sådan helt omvendt i forhold til et almindeligt museum. Her må du røre ved det hele, og oplevelsen bliver bedre, jo mere du er ustyrlig. Er det også det, der gør, at jeg ved, I er stolte af det, I faktisk har det sådan, så halvdelen af jeres gæster, det er børn? Yes. Altså, vi har gjort op og blev nærmest selv overrasket over, at næsten, jeg tror, 49% eller sådan noget, er børn. Og det er, fordi de kommer med deres forældre, eller med deres bedsteforældre, eller alle tre generationer. Vi kan simpelthen samle generationerne, fordi at når det handler om at opleve, hvor du også skal opleve med dine sanser, så er et barn jo lige så stor en ekspert som kloge farfar eller et eller andet. Og her i sommerferien, der er der masser af muligheder for at besøge jer. I er åbent alle ugens dage fra kl. 10 til 18. Ja. Og det venter vi jo spændt på, hvad det giver, fordi vi jo kan se, når det er, man kan huske, at man selv har mine egne børn en lille smule ældre, men det der med at have nogle børn, så kl. 16, så er det slut, det er jo super ærgerligt. Så nu tager vi den helt til kl. 18, og så kan man jo fortsætte med at gå ud her på havnen og finde noget mad bagefter. Det kan også være, at vi ender der, men nu skal vi ind og se på, hvad Øhavsmuseet har tilbydet. Vi er kommet ind i besøgscentret. Jeg kan ikke beskrive, hvad det er, men det er et utroligt dejligt rum. Det er ikke nogen tilfældighed, at det endte med at være lige præcis den her løsning, I har med. Nej, altså i virkeligheden så startede det jo med, at vi i starten havde forskellige andre ting, der også kunne være, udover at være sådan et museum med en udstilling. Så vi har helt bevidst fået lavet et rum, der er lige så stort som vores udstilling, og som er super godt, når vi har events. Der har været noget, der hedder Knitting by the Sea, som er en strikkefestival. Jamen, så kan du lige pludselig have, jeg ved ikke, hvor mange strikkende kvinder siddende og en talk kørende imens. Om sommeren her, jamen, så kan man have, at man sidder med sine børn og laver, får en kop kaffe, far og mor, og så laver man nogle opgaver sammen, eller man spiller spil, som vi også har. Og så er det også, fordi det jo hedder besøgscenter, der du lige bliver inspireret til at sige, hvad skal jeg nu? Og der kan du gå hen til den her fingy. Ja, jeg ved ikke, vi skal kalde den en ekstremt udvidet plakatsøjle, men det er i virkeligheden altså en mulighed for at få et overview over, hvad kan man opleve her, ikke? Det er simpelthen en reklamesøjle, men jo vel at mærke en reklamesøjle med gamle ting. Så det her, det er simpelthen en mammutand op for Svanninge Bakker. Altså en rigtig mammutand? Simpelthen. Wow. Og der sidder simpelthen den gamle tekst, som den er blevet registreret med. Altså det er faktisk så længe siden, så selve teksten er næsten også en museumsting, ikke? Så vi kan se, at den er fundet op ved noget, der hedder Østrup, som er en herregård, der ligger op i Svanninge Bakker, eller op ved Svanninge Bakker. Og grunden til, at den ligger her, udover at vi synes, det er en mega fed ting, det er, at vi har et mammut trail, hvor du kan køre på mountainbike med din søn eller et eller andet op i Svanninge Bakker. Så derfor så har vi det selvfølgelig taget en mammuttand og fortalt om en rute op i Svanninge Bakker, hvor der var mammutter. I virkeligheden. Så, selvom den er fed nok i sig selv, så er det i virkeligheden bare for at gøre reklame for en af de aktiviteter, der ikke ligger her inde i huset. Ja, vi ville jo aldrig have taget en mammuttand med ellers vel. Ej, men er det vildt, der kom så tæt på. Det er jo ikke der. Så jeg kunne lyst til at lige vise dig, hvor vi hopper op i en helt anden periode i historien. Ja. For nærmest præcis 200 år siden, der er det sådan, at en vis herre, som måske er den mest kendte fynbo, H.C. Andersen, han er i Faaborg, fordi han har en studiekammerat, der hedder Christian, der bor hernede. Og så finder han ud af, at Christian også har en søster, der hedder Riborg. Og hende bliver han simpelthen, formentlig for første gang i sit liv, der bliver han faktisk smadsforelsket. Da de her to, han er jo 25, hun er 24, da de har mødt hinanden, så får de jo som bekendt aldrig hinanden, fordi H.C. Andersen bliver jo aldrig gift. Men Riborg, som bliver gift, hun har sådan et chatol, og vi har fået lavet en del af det her fine chatol i noget, der hedder Intarsia, lavet op på sådan en virksomhed op i Ringe, der har kunne lave det her. Intarsia betyder sådan indlagt træ, så det er jo alt sammen indlagt træ, det er jo ikke malet. Det er fint. Og det man fandt ud af, da Riborg var død, og hendes datter, Laura, skulle åbne chatollet og se, hvad der var for hendes mor, det var, at hun havde gemt nogle ting. Vi har samlet nogle af tingene, fordi vi kan jo ikke have chatollet stående, men vi kan have det her stående, så man kan faktisk lukke op, og så kan man se. Er det H.C. Andersen, der har skrevet det der? Det er simpelthen H.C. Andersen, der har dedikeret et eventyrbog til sin gode ven Christian. Ej, hvor er det flippet. Så
Ja, og der er alarm på. Og der er jo en grund til, at ligesom mammutanden, der hænger der, det er jo fordi, I gerne vil signalere, at der foregår også en masse, som ikke er her på matriklen. Ja, og lige den her, der skal vi til en anden slags oplevelse, hvor det ene, det var mountainbike, så er det her en vandrerute eller et usynligt teater. Fordi det er jo sådan, at Baggårdsteateret Svendborg, som er vores gode kolleger, de har lavet en tur, der hedder Under Isen, som er 7 kilometer, hvor du går lige her fra Øresmuseet, og så ender du op i Svanninge Bakker. Og undervejs så får du en fortælling, som jo er fortælling om H.C. Andersen Ribborg, og i øvrigt om Anna Syberg, som er en af de kendte fynske malere nede på Forborg Kunstmuseum, og Fritz Syberg, der var hendes mand. Og din guide undervejs, det er i øvrigt en arkeolog fra Øresmuseet. Ej, hvor er det cool. Det er ret sjovt, og det er fantastisk, så mange, der har gået og går på den der tur, og det er jo skønt, at vi har en rute her. Der er også en rute ved Svendborg Sund, og der er en rute på Langeland, og jeg tror også, der på et tidspunkt kommer en rute på Ærø, så man kan komme rundt. Og igen her, der er det altså en inspiration, så man får lyst til at komme ud i vores smukke, smukke landskab. Og det er altså usynligt teater, det kan jeg jo fortælle, at man er blandt andet Sonja Richter og Pille Ørsbæk, ja. som er rigtig, rigtig gode til at fortælle historien. Var det vildt, I har i originalt H.C. Andersens liggende her? Ja, så mammutan H.C. Andersen. Ja, man skal ikke tro, at bare fordi det er en reklamesøjle, så kan den da godt være spidse. Og du har også mulighed for at komme og se reklamesøjlen og alt det andet her på Øhavsmuseet. De er åbent hele sommeren, alle ugens dage fra kl. 10 til 18.